Bjergtrollene flytter. I en grotte på toppen af et bjerg boede bjergtrollene. Der var koldt og fugtigt i grotten, og der var ikke så meget at lave. Men det var bjergtrollene vant til. De havde boet på den måde i tusindvis af år, og var det ikke for Knutte, havde de sikkert boet der endnu. Knutte var navnet på den mindste bjergtrold. Hver dag krøb han frem til klippekanten og kiggede ned i dybet. Langt nede i dalen var der grønne skove og små søer. I skovene boede skovtrollene. Knutte havde gode øjne og kunne tydeligt se skovtrollene bevæge sig mellem træerne. Skovtrollenes børn legede tit gemmeleg. Knutte var lidt misundelig. Man kunne selvfølgelig også lege gemmeleg i en grotte, tænkte han. Men det var ikke helt det samme. En dag gik Knutte hen til den ældste bjergtrold og spurgte, om bjergtrolde var nødt til at bo i grotter. Kunne de ikke bo i skoven som de andre trolde? Den gamle vidste ikke, hvad han skulle svare. Det havde han aldrig tænkt over. Knutte blev ved med at tale om skoven, og til sidst begyndte de andre bjergtrolde også at tænke over det. En tidlig sommerdag besluttede bjergtroldene sig. De ville flytte. Bjergtrollene havde for det meste siddet stille i deres grotte, så det var ikke nemt for dem at klatre ned ad det stejle bjerg. Men det lykkedes, og til sidst stod de på jorden. De havde aldrig nogensinde forestillet sig, at græsset var så blødt, eller at solen kunne varme så meget, og at alle planter lugtede så kraftigt. Hurra, råbte de. Det her er vores nye hjem. Men bjergtrollene havde helt glemt skovtrollene. Skovtrollenes konge blev rød i hovedet af arigskab, da han hørte nyheden. Kongen blev kaldt for Kong Krage, fordi hans hat var lavet af en gammel død krage. Bjergtrollene hører ikke hjemme i skoven, råbte han og greb fat i sin trompet. Og så blæste han i den for at tilkalde de andre skovtrolde. Skovtrollene bevæbnede sig med økser og stave og jagtede de stakkels bjergtrolde, som ingenting forstod. Heldigvis opdagede en fugl spektaklet, og det var ikke hvilken som helst fugl. Det var heksen Majestinas talende ravn. I kan søge beskyttelse hos min madmor, som bor nede ved søen, skreg ravnen til bjergtrollene, som løb alt hvad de kunne. Og i sidste øjeblik nåede de ind i heksens hus. Skovtrollene turde ikke følge efter, for heksen Majestina vågede man ikke at lægge sig ud med. Men hun var en sød heks. Ja, hvad skal vi så stille op med jer? Sagde hun. Det bliver ingen nem opgave. Heksen tænkte og tænkte. Hun var godt klar over, at kong Krage ikke var nem at tale med. Han ville aldrig gå med til at lade bjergtrollene bo i skoven. Og de kunne ikke blive hos hende. Der var alt for lidt plads, og de ville ikke flytte op på bjerget igen. Men da heksen Majestina stod oppe på loftet og sad brænde, fik hun en idé. Bjergtrollene skal bo på søen, sagde hun til sig selv. Der er ganske vist ingen ø, men den kan vi bygge, og vi bygger den af træstammer. Hele skoven er jo fuld af dem. Da det blev nat, begav de sig ud på søen. Skovtrollene sov, så alt var roligt. Den nye ø skulle bygges midt i søen. Knutte syntes, at det hele var en lille smule uhyggeligt. Og da nøkken pludselig dukkede op, var han lige ved at falde i vandet af bare skræk. Men nøkken var en hyggelig en, der gerne ville hjælpe med at sætte stammer fast i søbunden. Knutte havde ikke lige forestillet sig, at de skulle sidde på stammer ude i en sø. Men hun kunne godt lide at save og hamre, og det gjorde alle bjergtrollene. De savede, høvlede og hamrede, og de havde alt det træ, de skulle bruge. Heksen Majestina huggede træer, så det bragede omkring dem. Skovtrollene var nysgerrige, men de holdt sig på afstand. De vidste ikke rigtigt, hvad de skulle mene om det hele. Og det hele blev godt til sidst. Faktisk var bjergtrollene så glade for deres ø, at de ikke kunne forestille sig at bo andre steder. Så er vi søtrolde, tænkte Knutte, der sad for sig selv og fiskede. Skovtrollene skal nok vende sig til os efterhånden, og gør de ikke det, er det også lige meget.